til nu starte. Go. Er I ikke slukke der? Til nu starte. Ja. Så min næste skridt det er, at jeg har delta y, som er mit sidste resultat, det var minus h. Så minus h det er mit delta y, og så skal jeg stå over y. Så det kommer til at hedde minus h over x0 gange med x0 plus h. Og så vi har h her, det skal så ganges med den her. Og så det der sker, det er, at vi gerne have den her og den her til at gå ud med hinanden. Så det kommer til at hedde minus. Reglen er, at h og h divideret med hinanden, det bliver til minus 1. Fordi at to ens tal divideret med hinanden, det bliver bare til 1. Og siden der står et negativt h her, så det bliver som at stå minus 1 divideret med 1. Det er minus 1. Så minus 1 over samme nævner, bare uden h den her gang. Hvor selvfølgelig har den samme h herinde. Og så har vi fundet vores grænseværdi. Eller ikke grænseværdi, men vi har fundet vores differencekvotient. Det er så den her. Så tredje trin er, at vi finder grænseværdien, hvor h går mod 0. Hvor jeg har min samme formel her, eller samme brøk. Og så hvor h går mod 0, som betyder, at det h, vi har her, det går mod 0, som så bliver så lille, at det ikke har nogen betydning længere i vores situation. Så det vi gør, det er, at vi fjerner h'et, så det kommer til at stå x0 gange x0. Så vores næste skridt er, at vi kan bare ophæve parentesen. Så står der minus 1 over x0 gange med x0. Og det bliver så til minus 1 over x0 igen. Og det var så beviset for at finde funktionen 1 over x til at blive differentieret funktion, hvor minus 1 over x0 igen.